Hello, my name is Edmundas. At the moment I am in Birštonas at the medical spa resort, Egle, and we have a guest from Denmark. Karsten, tell our viewers about your experiences and everything else that you find necessary to tell to the people from Denmark. Ja, min kæreste har inviteret mig her til Litauen som en fødselsdagsgave, og jeg har aldrig været i Litauen før, men det er fantastisk her. Jeg synes, vi har haft en rigtig godt oplevelse, og man får alt her på Sanatoria. Good service, alting. The food is good, and the people gives en god service. Vi skal være her i 14 dage, og så går vi tilbage. Så rejser vi tilbage til Danmark igen, og så fortæller vi vores venner, hvor vi har været hen, og fortæller om, at det er et rigtig godt sted at være og holde sin ferie på. Men det er jo ikke en afslappende ferie, det er en aktiv ferie, vi holder her, fordi vi har jo hele tiden programmer med sauna og med treatments og mud bath og ja, det hele. Vi har faktisk ikke tid til andet. Og om aftenen så er det biograf, vi kan gå i biografen, vi går til dans, vi går til bingo, vi går til line-dans og så videre, så det er bare skønt, det hele. Will you come us to visit once more or not? How are your plans for the future? Jeg har ikke snakket med Natalia endnu, men jeg vil da foreslå, at vi kommer om et år igen. 12 months from now, I presume. Det er vores plan i hvert fald. Vi vil meget gerne komme igen. Meget gerne. One more question. Yes. That was. Yeah. For Danish people who only speak English, will they find their way through? If only speaks person English, can he get around here or not? Ja, det kan de godt, fordi det er fint skiltet på sanatoriet og så videre, og det finder man ud af, ja. Når man har været der efter et par dage, så finder man hvor man skal være og hvor man skal gå rundt hen. Thank you, our viewers, for your attention. Come and visit Lithuania, Birštonas. Yeah. If you need any information about this sanatorium, we'll put a link in the description of this video. Yeah.